Nej, det fik jeg med den der afbrænder. I to! Mænd! Og Søren Anders! Der er skydetjelt, mand. Firkanten, det er altså målet. Jeg tror, man aldrig ord. Ja, det har vi på video. Nej, der er lukket ud. Nej, der er ikke noget. Nej. Nå, så skal du gøre det. Ja, gå ved. Nu, Anders. Jeg glemmer min asningsbræk, hun er bedst. Altså, kameraet kan ikke optage så langsomt. Presse med det samme, Christen. Kom, prøv at presse. Kom. Sådan. KB! Heler det ind. Nej, altså.